laver en video omkring aspartam i tyggegummi. V6 tyggegummi. Mentos, Tex, Twist, Stimorol, 60 minutter, Sendens, og alle dem her. Hvordan kan det være, at der er kræftfremkaldende og sygdomsdannende ting i aspartam, som er fuldt ulovligt i Danmark, næsten hele verden? Aspartam, det, der er 92 bivirkninger ved det. Også død, gigt, astma, kræft, overvægt, afhængighed, astma, der er rigtig mange forskellige sygdomme, ledsmerter, fibromyalgi, du ved, smerter i ledene, hus. Hvis I skal have normale tyggegummi, eller sunde, så kan I få nogle helsekosten, der hedder birkesød. Yes, og så aspartam, det burde bare forbydes. Og del den her video her, fordi aspartam, det er hvad folk syge. Så del den her. Aspartam omdannes til træsprit og formaldehyd ved 30 grader. Og din krop er 37. Aspartam.dk, tjek det ud. Hej hej. Del videoen.